Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Dead Cells. Lad os se. Vi fortsætter, hvor vi er kommet til sidste gang. Jeg har to save games. Jeg har et, jeg har spillet på siden starten, da jeg begyndte at spille spil. Og så har jeg det andet her, som jeg optager fra. Så her er jeg ikke kommet så langt. Det vil sige, at vi har ikke unlocked så mange ting og sådan noget. Men jeg tænker, det er bedre at gøre det sammen. Så ja, det der, det hørte vi godt sidste gang, at vi døde, og så snakker han. Og det hele, det ser anderledes ud hver gang. Og det er fordi, det hele, det er procedurally generated. Så lad os se, hvad vi har heroppe. Vi har en beginners bow, den tager vi bare. Sådan. Så se. Oh, et nyt blueprint. Infantry bow. Okay. Au, det vidste jeg godt, det gør. Okay. Og der er gratis kilde her. Vi venter, den der forsvinder. Sådan. Jeg er glad for, at der er nogen af jer, der godt kan lide at se det. Jeg ved godt, det er meget anderledes end Minecraft, men sådan er det. Jeg kan godt lide at spille nogle forskellige spil en gang imellem. Og jeg kan også se, at der er nogen, der har brokket sig over, at det ikke er Minecraft, fordi det er jeg ligesom blevet kendt for at spille. Også. Jeg synes, at jeg synes, det er sjovt at prøve nogle andre spil en gang imellem også. Nu prøver vi det her. Frostblast. I stedet for den der, ja tak. Nu kan vi fryse fjenderne, så hvis vi gør sådan her, så bliver han frosset, og så håber den forkerte knap. Sådan der. Det er slowed down. Der er selvfølgelig en cooldown på den. Den er dernede på... I kan se, at jeg bruger knap Y til at bruge den nede i bunden. Kan I se det? Så. Men lad os prøve at se, hvor langt vi kan komme. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvor langt vi kom sidste gang. Men nu prøver vi bare at se. Det der, det er bare gratis guld. Det holder op med at skrive på mig. Det er vigtigt at gå hen og prøve at slå på væggene, for at se, om der er nogen secrets derhen. Det kan da godt være. Og så skal jeg også blive bedre til at rulle og sådan noget. Hov, der er en upgrade der. Vi kan ikke komme ind. Vi skal finde en måde at åbne den her dør på. Den kan vi ikke åbne endnu. Så skal der er knappen der, og vi kan se den lyse gult. Den er her. Jo, så kan vi gå op og tage den her. Så får vi så en skill upgrade. Det var nice. Okay. Jamen, vi har så godt nok ikke nogen skills endnu dernede. Hov, der var lige mad. Vi tager det. Hvor blev han af? Man må ikke få et eller andet. Der var lige nogle gratis penge. Slå på væggen for at tjekke, at der ikke er noget guld. Au! Ej, det er så lidt. Jeg ved ikke, om jeg nævnte det her sidste gang, men når man tager skade, så har man, så er der en cooldown, hvor man ligesom kan få noget af sit liv tilbage. Lidt ligesom Bloodborne, hvis I har set, hvis I har set mig spille Bloodborne, eller set andre spille det. Der er mange, der sammenligner det her spil med ligesom en 2D-udgave af Dark Souls-spillene, eller Blood Souls, eller hvad vi kalder dem. Okay, det her, det er ligesom anden bane. Den går vi til, når vi er færdige med den her bane her. Men lad os prøve at se, vi er færdige der. Lad os gå herover. På kortet kan I se, over til højre, der er noget rødt dernede. Det er typisk en shop. Så vi lige venter til, at jeg har lidt flere penge med at gå dernede. Sådan. Hvis man, hvis man smadrer en dør, og der står et monster bagved, så bliver han typisk stunned. Det er derfor, man går hen og smadrer døren. Der er en farlig skulde her. Tak skal du have. Og en kastekniv, den vil vi gerne have i stedet for Frostblast. Jeg elsker kastekniv. Den poisoner. Så vi kan se, nu står han derhen. Så tager han poison der. Så det er rigtig godt. Der er en kiste. Lad os håbe, vi får en skill her. Vi fik et skjold. Greed Shield. Jeg er ikke så god. Jeg er ikke begyndt at bruge skjold endnu. Så det venter jeg lige. Lad os se, hvad der er heroppe. Det er det typisk til en anden del af banen. Så vi lige prøve sådan her lidt. Så tager det også. Der er en af de der gutter der. Så skal lige vente, så han gør det der igen. Så skal jeg time det. Så kan vi trille igennem ham på den der måde. Altid stolt, hver gang det lykkes. Fordi jeg havde så mange problemer med ham i starten. Han kunne være en rigtig run-stopper for mig. Fordi jeg kunne ikke finde ud af, hvordan jeg skulle håndtere ham der med skjoldet. Der var en secret. Nice. Sådan penge. Der er der hernede. Der var en... Der er så toxic sewers, ja. Det er en anden måde. Der er tre eller fire ruter at komme frem til broen, hvor den første boss er på. Og nogle af ruterne er nemmere end de andre. Den her har vi ikke adgang til endnu. Den skal vi først låse op. Det er en skill, ligesom vi har låst op for at kunne aktivere dem her, så skal vi låse op for en skill, der gør, at vi kan aktivere de der
sakrofere, eller hvad det nu er for noget. Hvor skal vi hen nu? Lad os gå tilbage til den her, det er hurtigere. Og så gå herover. Så gå over til højre og se, hvad der er i den shop herover. Det kan være, everything is for sale. Okay. Så det vil selvfølgelig være godt at købe en skill up. Men jeg synes, jeg mangler ligesom et på. Jeg har også en amulet. Projectiles. Jeg tror, jeg vil have den der. Så har vi penge til noget senere. Og det er ligesom det, jeg tror, vi har været alle steder nu. Så lad os prøve at gå op til Promenade of the Condemned. Det skulle være den nemmeste rute. Og det er den, jeg ligesom har øvet mig en lille smule på, når jeg har livestreamet det. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har hentet den secret, der er op helt op i starten. Det kan vi prøve at kigge på et tidspunkt. Men lad os se. Går vi hen til Promenade of the Condemned. Og nu skal vi først lige bruge vores cells her. Det er ham her. Og der, det var så det nye blueprint, vi fandt på en infantry bow. Lad os købe den her op, så vi får mere. Vi beholder guld, 25% af guld, når vi dør. Og den låser sig op for nogle andre ting. Blandt andet, at jeg kan starte med en random starter bow, i stedet for altid får den samme. Skal vi upgrade det her blood weapon, så tror jeg faktisk, vi får det. Okay, og så putter jeg resten i, at jeg godt vil have en bedre potion. Så tror jeg nemlig, den smider. Første gang man unlocker et våben, så får man det. Se, vi har et rusty sword, det kan I se nede til venstre, vi kan få et blood sword 2. Det gør mere weapon damage, plus det her 10% damage oveni, og det causer bleed damage. Og hvis et monster er frosset, så gør det endnu mere skade. Så, jeg har godt nok ikke noget frozen halløjse lige nu, men det kan være, at vi får det senere. Så lad os prøve at se, hvor langt vi kan komme den her gang. Min mål er lidt at komme frem til den første boss, og se om jeg kan klare ham. Fordi det ham har jeg svært ved at klare. Lad os se, om vi kan komme over her. Der er nemlig en secret herovre. Jeg selv har ikke været oppe endnu. Assassin's Dagger. Okay. Lad os se, om vi kan komme herind. Okay. Vi kunne godt bruge noget mere damage her, men vi har ikke rigtig fundet nogle skill upgrades endnu. Der var faktisk ikke ret meget, der var der på den første bane. Ja, du vil lige kniv og håndtere det sidste. Okay. Du kan også lige få et par knive. Så kan du gå rundt, der er noget at spille for. Ham der, han teleporter hen til, hvor du er. Han kan faktisk være lidt irriterende. Hvad fik vi der? Spartan Sandals, det er et våben, hvor du kan spark. Og der kan du afbryde nogle af monsterne i deres, når de gør sådan, har en animation, der gør et eller andet specielt. Så hvis du sparker dem på det rigtige tidspunkt, så kan du afbryde den animation. Sådan. Okay, lad os gå ned her. Hvad har vi her noget? Der er noget fælde noget. Er der noget hernede? Jeg kan faktisk godt kigge ned. Det har jeg fundet ud af, hvordan man gør. Jeg skal bare bruge right stick på controlleren til at kigge ned. Hvad har vi hernede? Det var heldigt, jeg hoppede ud til højre der. Ej, det var så ikke så heldigt. Okay. Der er en kiste her. Giv mig noget godt. Et skjold. Nej, tak. Er det det? Det var det, der var herinde. Okay. På et tidspunkt skal jeg prøve at øve mig i at slås med det der skjold, men for nu har jeg ikke brugt noget tid på at øve mig med dem. De er ret gode. Der er nogle af dem, der er super gode. Jeg har ikke fundet nogen ude. Hov, der er en, der er beskyttet. Så skal vi finde ham der træmanden. Hvor er han? Han er dernede. Nu kommer vi dernede. Poison ham. Og de der flyvende monster der, når jeg bruger min kastekniv, så rammer jeg dem automatisk. Lad os lige flytte os, og så bruge vores ene healing. Vi har kun én healing potion på nuværende tidspunkt. Sådan. Så. Der er en mad derinde, det er godt. Så får lige en af dem der. Vi får nogle flere. Og der er også på nogle. Man har kun så også mange af de der kasteknive. I kan se, ved siden af kastekniven, der er det antal, den viser, hvor mange af dem du har. Og de sidder så i monster, når du kaster dem på dem. Og først når monster dør, får du kastet kniven tilbage. Se, nu sidder der to i ham.
se, så mangler jeg dem hernede. Og så måtte jeg dør, så samler jeg dem op igen. Så. Jeg skulle hen og have den kebab herhenne. Jeg kan heale os en lille smule. Ja tak, vi har været dernede. Okay. Jeg skal huske, at jeg har de der bomber der. Sådan. Og der er en mere, der er beskyttet der. Hvem er dem? Og der er en sådan tidsdør. Den har jeg ikke prøvet at være igennem endnu. Men det eneste, der er nede for enden af de der tidsdør, det er det ekstra guld. Så det er ikke, fordi du får flere skill op eller noget som helst i den retning. Det er bare ekstra guld. Hvilket også kan være godt selvfølgelig. Men der var også noget gratis guld der. Lad os se, hvad der er hernede. Skal vi have? Ja tak, den vil vi gerne have. Så den fryser dem, og hvis jeg husker korrekt, så havde vi på våbnet, der havde vi 175 damage on a frozen target. I kigger op i venstre hjørne. Så ved at tage den her, så hvis jeg fryser mit target, så gør jeg meget mere skade på dem. Det er jo cool. Lad os prøve at se, om vi kan teste det. Så vi kan finde et monster herhen et eller andet sted. Der. Fryser ham. Så gør vi meget mere skade på ham. Okay. Ja ja, så fik han øje på mig. Godt med dig. Du kan få sådan en der. Få nogle stykker af dem faktisk. Når du putter en stykker af dem i de der monster der, så kan de virkelig gøre mig skade. Ja. Poison. Så nu stille. Okay, der er en mere. Hvis du er... Oh, der er en flyver. Den kan vi lige kaste en kniv i. Jeg kan ikke komme forbi ham der. Okay. Du tager ikke fall damage, men du bliver stunned midlertidigt, når du falder ned. Au. Ej, det er for tidligt at dø, det her ærligt. Ups. Sådan. Det kan være godt at finde noget mad her. En mere af de der dernede. Hold op med det. Bøller. Så nu er den frosset, så gør man mere skade på den. Så lad os lige komme væk. Vent til vores bomber er klar igen. Få sådan en den der i mellemtiden. Så den her måge her, der kan bruge en kastekniv. Så finder kastekniven automatisk den nærmeste fjende. Sådan. Hvad er der herinde? Ej, jeg blev ramt igen. Næs. Er der noget her? Der er et eller andet hernede. Jeg skal nok se, hvad der er. Der hænger en måge der. Jeg skal lige sætte nogle af dem her i ham. Sådan. Der er en skill upgrade. En strength upgrade, faktisk. Det gør, at jeg gør mere skade med min våben, så det er rigtig godt. Okay. Okay, godt. Han er stadig... No. Udgangen, okay. Der er i hvert fald en teleporter. Det kan også være, at det er en shop. Ja, det er en shop. Og jeg har ikke råd til noget af det. Okay, jeg har kun 2.184. Lad os prøve at gå videre. Jeg kan godt tænke mig at finde noget mad. Hey! Kast venlig spænd der. Jeg brugte den forkerte knap. Man skal bruge så mange knapper, det hele. Det kan være nemt at blive forvirret. For mig i hvert fald. Wow, nej. Se, der blev jeg stunned, fordi jeg faldt ned. I kan nok høre, at jeg trykker febrilsk på knapper her på min controller. Også fordi jeg bruger den her mikrofon, det snakkede jeg om sidste gang. I stedet for at sidde med headset på, så bruger jeg den mikrofon, jeg bruger, når jeg livestreamer. Det vil sige, den der hænger foran mit ansigt. Det er derfor, lyden er lidt anderledes.
Den er måske ikke helt så god, men det er noget nemmere at optage med den. Plus, I kan også høre lydene fra controlleren. Det synes jeg faktisk er en god ting, når man optager sådan nogle spil her. Er det her udgangen? Det har vi vist. Måske. Nej, der er mere herhenne. Okay. Hvorfor har man sådan noget frosset? Og her, hvis man smadrer døren, mens de står på den anden side af døren, så bliver de stående. Den der er væk. Og der er ham der. Åh, jeg glemte ham der. Og en kniv til den der flyvende ting. Og der er mere. Er der mere? Der er lidt der, og jeg skal godt se, hvad det er. Kast nogle poison knive i de der gutter der. Se der han. Sådan. Okay. Se, hvad der er herovre. Jeg tror, det er udgangen. Det er også på tide, vi trænger til at få fyldt vores healingflasker op igen og sådan. Så det er jo godt, at banen var færdig. Der er sikkert noget, jeg har misset. Det er der altid. Men det er sådan, det går. Og vi fik to nye. Vi fik Spartan Sandals. Kicks victim backwards and interrupted attacks. Og Assassin's Dagger. Inflicts a critical blow when you backstab your enemies. Okay, så hvis du ruller bag ved dem og slås, så... Vi skal have den her op, så vi får noget mere healing. Fordi at have en, det er ikke nok. Vi kan lige fylde den op, vi har, og så fylde vores health op. Pause. Sådan. Så når du laver et nyt run, så ender du med nye våben og nye skills og sådan noget. Så det er altid lidt spændende at se, hvad du får. Den her rampart her, den synes jeg godt kan være lidt svær. Der er nogle rum, hvor der er en masse af sådan nogle flyvende fugle i og sådan noget. De kan være virkelig svære at håndtere, synes jeg. Men lad os prøve at se, hvordan det går den her gang. Og også de her magic users. Sådan. Lagt dem, mens de er frosset. Hvad er der heroppe? Åh, vi skal lige flytte os fra den der. Nu skal vi nok bryde ham der, så han ikke gør noget dumt. Hvad var det, der faldt ned? Faldt der ikke et eller andet ned fra ham? Det gjorde det måske. Det lader jeg ikke mærke til. Der skulle stå en bil her, hvis jeg snakker med. Slope down. Glimmerne. Er der noget heroppe? Det var der ikke. Lad os gå ned her og se. En kiste. Giv mig noget godt. Og bear traps. Dem er jeg ikke så vild med. De lander på jorden, og så fanger det monster. Når de går og træder i den, så sidder de fast, og så kan du stå og slå på dem. Men jeg kan egentlig bedre lige at have de her direkte damage. Og så den der frozen der, fordi den hjælper. Der er en med skjold, den kan vi ikke lide. Hvis jeg hopper ned bag ved ham på den der måde. Du skal om bag ved ham, der har det der skjold der. Så kan han ikke gøre der noget, eller så er det nemmere at notere ham. Okay. Den lader de rimelig nemme. Der er en magic user hernede. Stun ham ved at hoppe ned og lande hårdt ved siden af ham. Det samme med ham her. Se. Han laver sådan... De signalerer, når de vil gøre et eller andet. Så ham der for eksempel, han får sådan en udoptegn over hovedet, når han vil til at charge. Og der er en upgrade her til vores strength. Så gør vores våben mere skade. Det er rigtig godt. Jeg kan godt bruge noget mere health upgrade, synes jeg. Nu ser hvordan går det. Vi kan ikke komme længere ned. Der var en timeglas der. Det var ikke hurtigt nok. Det er, hvis man sprinter igennem spillet, så kan man komme igennem de der timeglas, der er. Sådan. I kan se, når de dør, så falder de der kasteknive på jorden, og så kan jeg så løbe hen og samle dem op. Så vi kan få de her to. Ej, hvor gjorde han meget skade. Prøv at se den orange bar dernede nu. Min livsbar. Hvis jeg når at gøre skade på et monster, så kan jeg få noget af det der liv tilbage. Det ved ikke, om I noget at lægge mærke til. Det er de her rum, jeg mener, de kan være vildt svære, fordi hvad er der dernede? 7, 10, 11, 12, 13 stykker af de der gutter. Så når jeg hopper hernede, så kommer de alle sammen efter mig. Og de kan flyve igennem vægge og alt muligt. Så
de kan virkelig være en runkiller. Spis dem der mad. Fordi de skal ikke kun have et skud med kasteknivene, så de kan være rigtig svære. Så der er et rum mere med dem her. Den ser helt meget. Selvom jeg kun har en. Sådan. Er der noget der? Slå på væggen. Nej, det var der ikke. Okay. Så fik du stunt ham med skjoldet. Det er godt. Der var heller ikke noget der. Lad os se, hvad der er mere. Der er også en minikort nede i højre hjørne. Jeg bruger det ikke rigtigt. Jeg glemmer at kigge på det, men jeg kan godt lige kigge på det store kort. Det synes jeg er nemmere. Vi skal op her. Jeg skal bare tage sådan der. Han dør ikke af at falde ned, som jeg sagde sidste gang, men det er stadigvæk ikke en god idé. Den er så fryst, de der gutter. Det var ikke meningen, at jeg skulle kaste den der. Sådan. Det er heller ikke så svært. Ah, siger jeg, og æder hans pil. Skønne at få noget regain med ham herovre. Nej, det er ikke så meget. Kun 69. Okay. Hvad er det her? Der var ikke noget på væggen. Nu har jeg brugt vores potion, så nu skal jeg helst klare resten af banen uden at dø. Der var en health lige her, det er godt. Så har vi 69, så har vi så 97. Så ja, flot er det. Og flot igen. Så vi får noget af tilbage. Udover med dig, tak. Så røg han ned og ud af banen. Det var godt. Jeg kunne stadig godt tænke mig at finde noget mad. Er der noget deroppe? Der går nogle gutter rundt deroppe. Der skal vi op. Okay. Der står en magic user heroppe et eller andet sted. Vi kan lige få noget frost. Så kan vi ned og stomme ham her. Det lykkes så ikke, men... Så smed han... Nej, nej! Han smed en diamant, som røg ned i The Abyss. Elite Inquisitor. Du må være gal. På nuværende tidspunkt. Jeg skal ikke slås med en elite nu. Jeg ved ikke, hvad du tænker på. Han er dernede. Jeg ved ikke, om I kan se ham helt ud til højre skærmen. Og så de der eliter der, de summer også monster. Hvis jeg nu kunne få nogle af dem her i ham, så han kan stå og tage noget poison damage, det ville være godt. Og så kom her ind og gør det her igen. Slå på ham, mens han er poison. Så kan jeg ud igen. Ej, nu kom han herop. Og nu tog han alle sine venner med. Det er ikke så godt. Nej! Nej! Åh. Nå, det var det. Hvis vi klarer den her bane her, så er vi kommet hen til bossen, men forhåbentlig næste gang. Det kan være, at vi næste gang skal prøve at gå en anden rute, end den rute, vi har taget. Det kan I eventuelt lige skrive ned i beskrivelsen, hvad I har lyst til at se. Men ja, det har vi hørt alt det her. Ja, nu. Men jeg vil smutte for nu. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I kan lide afsnittet stadigvæk, så må I lige komme med nogle forslag og sådan noget nede i beskrivelsen. Vi ses. Hej hej.